Hej. Hej. I dag skal vi smage på sådan en her base. Men jeg skal lige se, hvad den hedder. Hvad hedder den? Uludag. Det er så et eller andet. Nå, det er på grund af det. Jeg kan ikke finde ud af det så godt. Jeg kan i hvert fald ikke læse det på det der sprog. Okay. Det lugter godt. Den smager godt. Gør den? Så skal den her. Okay, henter lige et glas. Nej, men du behøver ikke glas. Du drikker bare af det. Ja, okay, så gør jeg bare lige sådan her for os. Ja. Hvorfor er jeg fandme ikke din mund? Slap dig af. Og det her. Den smager lidt som... Prøv lige at stå. Kan du lige holde den? Hvad? Den smager sådan lidt som... Ej. Nej, den smager lidt som den her. Den smager lidt som den her base. Hvad smagte den af? Den smagte lidt ligesom den der. Rent faktisk. Jeg fatter ikke, hvordan. Nå, skal vi ikke lige prøve at smage de her Cheetos? Hvad hedder den? Cheetos. Med... Hvad fanden det hedder? Cheetos med... Jalapeno. Jalapeno! Dem skal vi smage på i dag. Ja. Som I nok kan huske fra sidste video. Der lader vi op med takis og også Cheetos. Det er da ikke engang stærk, jo. Jeg tager 2. De er så gode. De er ikke engang stærk. Jeg siger, Ej, dem smager kan på. og så er vi typen her. Hvorfor fanden gør jeg Mut? Mut! Har du så tige stille? Det er min hund. Ja. Mut! Nu behøver vi heller ikke at skælde ham ud mere. Nå. Ikke sige det her til nogen, det er energidrik. Nej, det er ej. Gutter, alle sammen, det er det ikke. Nej, det er bare sodavand. Ja, det var en joke. Ja, det var bare en joke. Shit. Hvordan fanden får jeg den ind under? Du går fedt, hvis du må køre cross om natten. Ej, det må vi sgu ikke. Du ved godt, vi stadig er på kamera, ikke? Ja. Mm. Det var bare det for i dag. Vi ses.